I en lille by kan en fjer hurtigt blive til 5 høns, og historier kan hurtigt få deres eget liv. Men hvem ved egentlig, hvem, hvad og hvorfor? Og hvad er egentlig sandheden bag det hele? Det er i hvert fald sandt, at præsten har brygget på sin egen historie, efter at operationen mod Frans har slået fejl. Men endnu står det ikke klart, hvem der er ude på hvad, og hvilken plan, der nu må blive lagt. For det er ikke kun præsten, der ser genfærd. Konspirationerne slår skygger og lægger sig over byen og dens indbyggere, for en sandhed kommer sjældent alene. Og så har jeg sørget for, at væggene bliver malet næste uge. Udover det, så har jeg bestilt nye salmebøger hjem, så vi får dem stiftet. Det er på tide. Og jeg har også arrangeret, at den nye gartner kan starte på mandag. Og en lille sidenote er, at han jo har arbejdet for kongehuset. Så får vi styr på beplantningerne derude. Det må jeg nok sige, Frans. Det er godt nok imponerende. Jo, tak skal du have, Leif. Det er sødt af dig. Og på trods af de røde tal i budgettet, så har jeg snakket med ministeriet, og de har valgt at godkende regnskabet. Ja, så det er jo gode nyheder jo. Som de plejer at gøre. Og jo, bevares. Men jeg måtte tale lidt godt om samarbejdet her i menighedsrådet, så alt gik som det skulle. Ja, og så med en ekstra gulerod, nu hvor ministeriet har godkendt tallene, vil jeg have lov til at invitere alle jer i menighedsrådet op til Bo's Bøfhus og til en 3-retters menu. Det var der lige akkurat råd til i budgettet. Drikkevarer, det bliver godt nok på egen regning. Ej, det lyder da lækker, hva'? Hvad siger du, Bastian? Ja. Sådan en dejlig middag lige for at samle hele det dejlige menighedsrøg. Det synes jeg, vi fortjener. Ja, det synes jeg altså også. Jeg synes virkelig, vi har lagt os i scenen, og Frans, jeg må altså bare sige, du har altså lagt et kolossalt stort arbejde i at få styr på det hele. Det må jeg bare sige. Ja, der må jeg slutte dig ret live, du. Altså, det er virkelig godt gået. Ja, jo. Nu skal vi måske heller ikke lige overdrive engang. Vi skal jo ikke få det til at lyde, som om menighedsrådet aldrig nogensinde har fungeret uden Frans, vel? Det har jo kørt ganske glimrende. Og så bare fordi man har fået ordnet en lille smule. Det gør vi da også. Under Heino. Hvornår er den middag der? Hvornår skal vi op og spise? Det er bare så, jeg kan sætte den i kalenderen. Jeg har jo meget travlt. Jamen, jeg har reserveret bord på næste lørdag, og håber, at alle kan komme. Jeg har i hvert fald noteret jer alle sammen. Jeg må bare lige sige, jeg kan ikke komme. Jeg har en anden aftale. Præst, du kan fandme godt lige klemme den ind. Nej, desværre. Det er en gammel aftale. Den kan simpelthen ikke rykkes. Nå, skal vi sige, at det var det møde? Jeg har ikke tid til at snakke mere i dag. Jamen, så tror jeg, vi hæver mødet og siger tak for i dag. Ja, farvel. Jeg må bare sige, Frank, du er fandme pisse dygtig. Jeg er fandme heller ikke færdig med at ruse. Rasmus, er du heroppe, eller? Lige et øjeblik. Sådan. 18 kilometer. Altså, hvad fanden er det der et løbebånd? Hvad så, Emil? Hvad fanden er det? Ja, det er mit løbebånd. Hvornår har du fået det? Altså, hvad sker der? Det blev leveret i morges. De kom lige og installerede det og bar det op. Så, er det ikke fedt? Hvordan fanden har de fået det op ad trapperne? Ja, de var 2 mand. Altså, så holdt jeg døren. Okay. Nå, hvad så? Jamen, det er... Undskyld, Hvad kan jeg gøre for dig? Altså, du har... Hvor er alle tingene henne, der stod på loftet her? Nå, men jeg tænkte nu, hvor at, det er jo ved at være lidt permanent, at jeg er her. Ikke? Så tænker jeg, at jeg synes, at han har lignet lort, for at sige det lige ud. Har lignet simpelthen, kæmpe bunke af lort her. Så derfor har jeg ligesom prøvet at gøre det til meget mit eget. Så jeg har ryddet op. Det er derfor også, at jeg har fået løbebåndet, og jeg har også bestilt en seng. Den kommer i næste uge. Og så har jeg ligesom fået fjernet nogle af jeres ting, som jeg ikke gider have heroppe. Så det er den kasse, der står der. Så gider du at tage den? Gider ikke at kigge på den? Altså, hvad er din plan egentlig? Altså, hvad med du har da også en kone og nogle børn i Australien? De skal nok klare den, ikke?
Lydia er stærk, ikke? Det snakker vi ikke om. Så. Og du har ikke hørt fra dem, eller? Det kan jeg da ikke. Min telefon er da også lukket og slukket og væk og alt muligt. Altså, hvordan har du tænkt dig, at jeg skulle have kontakt med hende? Nej, okay. Ja, men det må du selv klare sig. Det er jo lidt svært at gøre noget, når man er om på den anden side af jorden, ikke? Det er bare... Ja, det er ikke for... Ja, jeg skal nok tage den der kasse der. Nu siger jeg det bare som det er. Jeg siger ikke, det er dig, men der mangler bare... Du passede jo barn der, ikke? For mig, og tak for det i øvrigt. Men der mangler bare 2.000 kroner, kunne jeg se. Og det var bare, om du havde set... Du havde set de der penge der, som der mangler. 2.000 kroner? Nej, det siger mig ikke lige noget. Det siger mig ikke lige noget. Har det manglet i kassen, eller hvad? Der har lige manglet 2.000. Nå, for fanden. Altså, du har talt efter os og sådan noget? Jeg har talt efter 3 gange. Okay. Og der mangler 2.000. Nej, det siger mig ikke noget. Jeg kan ikke finde dem. Nej, og du ved, det burde jo passe med kontanter ind og kontanter ud. Altså, insinuerer du noget nu, eller hvad? Jeg skal bare lige fornemme, hvad det er, den her samtale, den går ud på nu. Insinuerer du, Jeg siger bare... At jeg skulle have taget de penge? Jeg siger bare, at jeg har hørt noget om, at du sagde, at din kort var blevet spærret. og det er ikke for at pege nogen vej, men jeg siger bare, at det er lidt mistænksomt, ikke? Og du passer jo bare. Og så siger jeg, så vil jeg jo... Ja, okay. Og så har jeg brug for, at du gør mig en tjeneste mere. Prøv, du kan godt droppe det der med de der tjenester. Jeg gider det simpelthen ikke. Sidst, der sagde du, at du bare lige skulle ud og køre med fæsser. Jeg endte jo med at stå i baren hele dagen. Du skulle også godt lige hjælpe lidt. Altså, du laver ikke andet end at være heroppe, mand, og løbe på det der skide løbebånd. Nu må du lige gøre lidt. Og jeg har brug for, at du passer baren igen. Det kan godt være, at det bare ser ud som om, at jeg bare sidder heroppe og ikke laver noget. Men jeg tænker jo tanker. Jeg tænker store, visionære tanker om, hvad der skal ske med min virksomhed, når min kort og ting bliver åbnet igen. Og det her, det ligesom er drevet over. Det er også en god periode for mig til ligesom at rebrande mig selv måske i virkeligheden. Og der hjælper det altså ikke at stå nede i den der støvede bar. Men det må du altså lige, så må du vente med det der rebranding der. Og så nu får du forklædet på, og jeg har ikke set præsten i 6 dage nu. Så jeg bliver nødt til lige at tage forbi præstedården og lige snakke med ham. Så hvis du har 5 timer. Hvad? 5 timer. Ej, stop med det der. Det sagde du også sidst. Ja. Og der endte jeg med at stå der hele dagen. Nej, du kan godt droppe det der, hvis du ikke kan. Nej, jeg gør det ikke. Du må klare det selv. Jamen, så må vi jo se, hvad politiet siger til det hele. Mener du det der? Mener du virkelig det? Hvordan er det nu lige? Er det 114? Prøv at du udnytter rigtig situationen, gør du ikke det? At du har mig heroppe som din lille slave. Bare vent til det her, det er drevet over, og jeg kan komme hjem, så ser du mig aldrig nogensinde igen. Ja, jo. Jeg husker engang, at da du var barchef, der var det... Der var du også lidt efter mig, så... Men hvis du bare tager forklædet her, så regner jeg med, at du har barn i næste 5 timer. Du har jo også været at få styr på, hvor tingene er henne, ikke? Og jeg har fyldt op med øl og dansk vand, så der er styr på det. Jeg bliver nødt til at løbe nu. Okay, Rasmus? Okay? Ja. Hjælp nu lidt også, ikke? Okay, så tager jeg den bare, men det bliver sidste gang. Det er sidste gang. Jo, bevares. Fint. Hej præst. Jeg tænkte lige, jeg lige vil kigge forbi. Goddag, Emil. Jeg har taget hof med, og så den der trænle, du godt kan lide. Jeg tænkte, vi lige kunne snakke sammen og lige dele et stykke trænle. Noget for bæren. Jamen, kom indenfor, Emil. Jeg tager den ind i pejsestuen. Ja, tak. Værsgo at tage plads. Ja, tak. Det er jo ikke meget, man har set til dig nede på knuppen de sidste par dage. Eller 6 dage i hvert fald. Nej, jeg har haft travlt, Emil. Jeg har jo også mine ting. Ikke? Jeg kan jo ikke bare til på værtshus hver eneste dag. Hold da op. Altså, hvad laver alle de der plancher på væggen? Og små notes og post-its? Det er mit arbejde, Emil. Det er det, jeg har brugt de sidste 6 dage på. Det er Frans. Jeg bliver nødt til at finde ud af, hvad han er ude på. Er det nu det med Frans igen? Ja, men jeg bliver simpelthen nødt til at gennemskue og finde ud af, hvad det er, Frans han er ude på. Det er det, jeg har brugt de sidste 6 dage på. Men altså, passer han ikke bare sit job som formand egentlig, eller hvad? Og så er han lidt efter dig, men altså, er det ikke lidt for meget?
Har du tegnet dig selv der? Ja, altså, det er mig fra jubilæet. Hvem er ham, den søn, der står bagved? Ja, det er dig, der holder af mine gaver. Jamen, det er underligt, Emil. Jeg har prøvet at gå hele hændelsesforløbet igennem. For det hele, det starter jo med, at jeg holder jubilæum. Ikke? Og så dukker Frans lige pludselig op til jubilæumsreceptionen. Det må du da indrømme, det er lidt underligt. Altså, du har jo inviteret hele byen. Ja, men Frans har jo aldrig nogensinde været på knuppen. Og lige pludselig, så dukker han op. Ja, jeg ved da godt, han har sit apotek, ikke? Og han er en del af byen, men han har jo aldrig mænget sig på den måde, vel? Nej, det har han måske ikke. Og lige pludselig, så begynder han på det, hva? Og får slet ikke at tale om den gave, han har med til mig, Emil, hva? Husker du det? Altså, den der fjer der? Ja, den sorte fjer. Det er da også mærkeligt, hva? Og så lige pludselig, så er det næste skridt på planen, Emil. Prøv at ja, så stiller han op som formand til menighedsrådet. Er det der, hvor der står step 2? Ja, rød alarm. Og lige pludselig, bag om ryggen på mig, så bliver han formand for menighedsrådet. Aha. Hvad siger det? Ja, det ved jeg ikke. Han gerne vil være formand for et menighedsråd, eller hvad? Måske. Så lige pludselig, så begynder han at gå i detaljer med, hvordan tingene fungerer i sognet. Han vil se kirken. Ja? Han vil se præstegården. Det er da også mærkeligt. Ja? Min private bolig. Jamen, er det ikke en del af det at være formand, at man ligesom... Heino har da aldrig nogensinde interesseret sig for, hvordan jeg har indrettet mig i præstegården. Vel? Nej. Og så er der barndåben, den bør vi ikke snakke mere om. Så aflyser han Krakow-turen også, Emil. Nå ja, okay, fint nok. Det har tegnet Krakow her. Ja, er det Krakow? Ja. Og så begynder det at blive interessant, Emil. Det sidste nye er, så fyrer han Palle. Ja. Og det er der, jeg begynder i gang til det Arrivederci Frans-planen. Nå ja, jamen der var jeg jo på Bornholm. Ja, det var du nemlig. Ikke? Men hvordan kunne han vide det, hva? Hvordan kunne Frans vide, at du var på Bornholm? Jamen, det ved jeg Hvordan kunne han vide, at min modkandidat opholdt sig på Bornholm, og derfor ikke kunne stille op til menighedsrådet? Jamen, det ved jeg da. Jeg har da aldrig snakket med Frans. Jeg ved det jo ikke. Hvad skulle jeg kunne gøre? Er det ikke mistænksomt, hva? Jeg tror måske, du har tænkt lidt for meget over det hele, ikke? Har jeg det, hva? Ja, det vil jeg sige. Ved du hvad? Frans, han har aldrig nogensinde sat sine ben i kirken. Og lige pludselig, fra den ene dag til den anden, så begynder han at interessere sig for menighedsrådet, og skal være formand, og dukker op, hva? Lige pludselig fra den ene dag til den anden. Jamen, det ved jeg ikke. Han er ude på noget, Emil. Han er ude på noget, og jeg skal nok finde ud af, hvad det er. Jo, fint. Ja, men altså, det ved jeg ikke. Altså... Du skal vide, Emil, at jeg har besluttet mig for at tilgive dig for Bornholmer-affæren. Nå, ja, den. Jamen, det var da også en fejl 40 fra min side. Det vil jeg da gerne indrømme. Det var ikke lige så godt. Nej, det var det ikke. Men Emil, jeg tilgiver dig. Tak. Det er jo ikke din skyld, at Fæsser lige pludselig besluttede sig for, at I skulle tage til Solskinsøen. Han er jo Bornholmer jo, så... Ja, og jeg kender ham udmærket, og ved, at han godt kan finde på den slags numre. Ja, jamen, det er noget med, at man kan aldrig vide, hvornår man får brug for at køre op på en færge. Så det vil han lige lære mig, åbenbart. Men Emil, ja. Jeg har brug for din hjælp. Jamen så, sig frem. Jeg bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvad det er Frans han er ude på. Hvad det er han vil med alt det her. Jeg har besluttet mig for, at jeg bliver nødt til at skygge ham. Vi bliver nødt til at holde øje med ham hele dagen. Han har altid været lidt en speciel fyr, Frans. Ja? Jeg tror da ikke godt, jeg ved, at det apotek der, det skulle heller ikke helt rent i filten, var. Men altså, det er ikke rent. Fred, tror du ikke godt, jeg ved, at han står og sælger cannabisolie dernede, var? Helt ulovligt, så lige under bordet, ikke? Sådan sort, ikke? Jeg har mine kilder, Emil. Jo, men altså... jeg synes, du blander tingene lidt sammen. Nej, jeg har også fået min sagfører til at kigge nøje, grundigt på hans virksomhed. Og kigge på hans regnskaber. Skal nok finde noget smusk på ham, Emil. Der er krig. Jo, jamen, jeg er jo på din side, præst. Det ved du, så hvis jeg kan hjælpe med noget, så vil jeg gerne hjælpe med at skygge ham i dag, så. Vi starter nede på apoteket. Vi bliver nødt til at gemme os udenfor, Emil, i en busk, og så holde øje med, hvem der kommer ind og hvem der kommer ud. Vi bliver nødt til at notere alting ned. Okay, jamen jeg tager notesblot med, så. Og så skal du se her, frue, så har jeg din ligetorne salve klar til dem. Og det gode ved det her præparat er, at det virker med det samme. Og er det begge fødder, der er i spil, så får du lige en ekstra flaske med. Og det er godt nok effektivt, men det tager lige nogle omgange. Og den måde man gør, er, at man spørger først, og så skærer man. Og så spørger, og så skærer. Og så spørger, og så skærer man igen. Og ja, der følger en form for skalpel med, men
en urtes liv kan være ganske udmærket. Det er lige at tage det værste af litoren. Ja, og jeg ved ikke, om du har en form for kartoffelskræller derhjemme, men det kan også være det udmærkede alternativ. Ja, så skulle det vist være forklaret, men det hele står også i brugsanvisningen. Det bliver 49,5. Ja. Nej, Molly, du skal blive siddende. Sit. Jeg er tilbage om et øjeblik. Nå, hej Frans. Jamen, goddag, Leif. Hyggeligt at se dem hernede på apoteket. Jamen, jeg skal bare have min næsedråber, som jeg plejer. Så en gang Symelin. Ja, du kender jo mit mærke. Ja, udmærket som en. Hvad er det? Det er 50 kroner, ikke? Ja, den er på huset i dag, Leif, så. Nå, tak for det, Frans. Det var da pænt af dig. Ja, men du gør det jo, så glemmer det som kasserer nede i menighedsrådet, så. Nå, jeg må altså også sige, at du er altså også god som formand. Ja. Nå, men det er også, der er da godt gang i butikken i dag. Jeg synes, menneskerne strømmer ind og ud. Ja, det er dejligt at have travlt i dag, det er det. Ja. Og Bente, hun gør det udmærket glimrende som min højre hånd, så. Ja, men det er også vigtigt at have gode hjælpere, det er det altså. Men kunne du ikke have lyst til at komme med mig ind i baglokalet lige til en enkelt forfriskning? Ind i baglokalet? Ja. Vi er gode venner nu. Så. Har du underbær? Ja, det tror der er lidt tilbage derude. Nå, jamen, så bare en enkelt. Ja. Bente gider de og tage kassen, mens jeg lige er væk i et par minutter. Ja, mange tak. Ikke mere kaffe, ellers tak. Det er rigeligt. Og en underbær on the side, vil jeg forstå. Det er fine forhold her på apoteket, må jeg nok sige. Du fortjener det bedste, det gør du, Leif. Og jeg må sige dig, at nu var jeg lige oppe og prøve at smage menuen her i går op hos Bo's Bøfhus. Og du skal virkelig glæde dig til premierbøffen. Ja. Men jeg synes jo også, at salatbaren er meget. Den er også god, og du tager bare Molly med. Det har jeg snakket med Bo om, det er fint. Og hun kan bare få sin egen lille plads. Er det rigtigt? Ja, selvfølgelig. Tusind tak. Det er næsten alt for meget. Det var jeg næsten lige ved at glemme. Jeg tænder lige for telefonen. Det håber jeg ikke, du har noget imod. Hvad er det for en smart en? Og det er bare sådan en jeg tager op og... Ja, det skal du ikke tænde på, Leif. Jeg sætter den lige her. Ja. Men jeg tændte... Nu hvor jeg har dig, Leif, så... Ja. Du kan godt tænke mig at høre, om du... Har du nogensinde været hjemme hos præsten i præsteboligen? Nej. Jo, ja. Der var en gang, hvor jeg og Bastian og præsten spillede bridge. En tremands. Og så var det hjemme hos præsten. En med blind marker? Ja. Nej, vent lige lidt. Det blev vist aflyst. Nej, jeg har aldrig været i præstegården. Du har kun været på knoppen måske? Ja, mange gange. Ja. Jeg har jo min faste plads dernede. Okay. Ja. Jo. Men du kender jo præsten ret godt. Du måske har en af dem i byen, der kender ham allerbedst. Ja, præsten har jo altid været en god ven for mig. Det var præsten, der fik mig ind i menighedsrådet i sin tid. Som kasserer. Selvom at jeg har meget travlt, og det sagde jeg også til ham dengang, at jeg må se, om jeg får tid til det. Men altså, vi er mange, der er glade for, at du bruger din tid noget i menighedsrådet. Det er vi mange, der er glade for. Ja, men det er også lige at stramme den, synes jeg. Jeg har et meget stramt program. Ja, de må have mig undskyldt. Jeg har noget med halsen for tiden. Men, skal vi prøve at skylle efter, måske med underbæren? Jo. Men Leif, nu hvor jeg har dig... Hvad ved de ellers om præsten? Altså, han har nogle hemmeligheder, har han ikke det? Det ved jeg nu ikke noget om. Jeg er jo ikke typen, der render med sladder. Men altså, er han ikke lidt en charlatan, synes jeg? Han er sgu lidt... Han er lidt mærkelig. Han er jo ikke klar det jo. Han er jo ikke klar, at sådan en macho fyr som mig, der var ind og tager pladsen
i menighedsrådet. Det er han jo ikke klar. Et sværestvært er han. Sådan har jeg det må jeg sige. Og jeg håbede lidt på, live, at du var enig om, at det ser ikke så godt ud for ham. Nej, det vil jeg nu ikke. Jeg tror, at det er bedst, at vi holder roen i menighedsrådet for nu. De må have mig undskyld. Det er telefonen, der lige ringer. Ja, du tager den bare. Hvordan er det nu lige? Er det den grønne? Det må det vist være. Ja, hallo, det er Frans. Ja, okay. Nej, det passer udmærket nu. Ja, det er fint. Hvad siger du? Hvad siger tallene? Okay, ja, okay, ja. Okay. Jamen. Og det er definitivt. Ja. Ja. Tak for det. Nå, det måske aktieopkøb. Ja, nej, det skal du slet ikke tænke på live. Alt er godt. Nå, men jeg må også hellere sige tak for kaffe. Jeg skal ud til Molly. Hun kan ikke lide at være alene for længe. Nej, det er jo en dejlig hund, du har. Og jeg glæder mig sådan til vores middag op hos Bo. Det var hyggeligt, du kiggede forbi live. Og husk din sømmelin. Ja. Tak for det igen. Vi ses, Frans. Ja, vi ses. Her, Emil. Det tror jeg er rigtig fint lige her. Er vi ikke lidt langt væk fra apoteket, eller hvad? Det er vigtigt, at vi ikke bliver opdaget, Emil. Jeg havde taget en kikkert med. Ja. Ræk mig lige tasken her. Den var nede. Ja, værsgo. Den er her. Ja, tak. Alright. Den her prøve at stille en gang. Ja, der har vi den sgu. Apoteket. Frans. Ja. Jeg skal nok holde øje med dig. Skal vi ikke bare, præst? Nej, jeg har også taget nogle sodavand med til dig, Emil. Præst, skal vi ikke... Det er for åndssvagt, det her. Skal vi ikke tage tilbage på knuppen? Nej, Emil, nu venter vi lige, ikke? Der skal sgu nok dukke noget op. Må det ikke bare, at han er inde på apoteket? Jo, men hvis han kommer ud, så følger vi efter ham, Emil. Ikke? Vi skal holde øje med hver en bevægelse. Jeg skal finde ud af, hvad der er ude på. Der er ikke lige noget mistænkeligt lige nu, Emil. Hvad fanden kommer der ikke en der? Jo, utroligt, du kan se det bedre end mig. Uden kiggeren. Hvad fanden? Det er live. Han laver han på apoteket. Og Molly? Det er sgu da live, der kommer derud. Ja. Hvad fanden har live lavet på apoteket? Må det ikke bare, han er inde for at købe noget medicin eller et eller andet? Live. Jeg er sgu frisk som en havørn. Ja, alright. De har garanteret siddet og hygget sig i baglokalet, Emil. Vil du ikke med ind og have en kop kaffe live og en underbær on the side? Jeg ved det bare. Sid der og udfrit ham for informationer. Fedt røv. Du kan vide, hvad han er ude på. Det er dumme svin. Ja, smut du bare igen live. Det er ikke nogen grund til, at du er inde på apoteket. Ja, tag nu bare Molly med dig også. Det må komme væk. Hvad fanden? Der har vi ham sgu, Emil. Hvad? Frans. Er du glemmer noget? Ja, Frans er på vej ud af apoteket nu, Emil. Er det Frans? Ja, vi må efter ham. Jamen, altså, det kan vi da ikke. Altså, Kom nu, vi må efter ham. Så kigger den. Okay, jamen, Ja, helt forsigtigt. Vi går bagom. En dobbelt gin tonic. Værsgo. Jeg ved, hvor Emil han bliver egentlig. Og telefonen. Restaurant Knuppen, du taler med Ejner. Lydia. Hej skat, er det mig? Hvad så? Hvordan går det? Ja. Og hvad med ungerne? Hvor fanden ved du fra, at jeg er her? Nå ja, det havde jeg sagt, ja.
Ja, nej, men altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Altså... Nej, altså, jeg har kun lige set avisen og set lidt i nyhederne og sådan noget. Jeg ved det ikke. Hold nu op, skat. Det skal nok gå det hele, ikke? Det er lige meget, jeg ved det ikke. Altså, det skal nok gå i sig selv igen. Hold nu op med det der, ikke? Jamen, jeg kan da ikke gøre for, at de kommer og tager alle dine smykker. Jamen, altså, hvad I skal gøre, det ved jeg da ikke. Altså, så må I flytte hjem til dine forældre eller noget. Ja, okay, ja, ved du hvad, og jeg kan faktisk heller ikke snakke mere, fordi jeg er på arbejde. Eller, ja, det er jeg ikke. Den her linje her bliver garanteret også aflyttet af politiet, så jeg kan ikke snakke mere. Ja, farvel, skat. Sure kælling. Kæft, et chok, mand. Hej Rasmus. Ja. Er det dig, mand? Dig havde jeg lykkelig glemt. Jamen, jeg har ikke glemt dig i hvert fald. Det er dig, der har vagten, kan jeg se. Kæft, du giver mig chok, når du lusker rundt på den måde. Hvad laver du, mand? Lurifax, han kan alt muligt, og også forskrække folk åbenbart. Kan jeg se, at det er dig, der har vagten i dag, Rasmus. Hvad mener du? Jamen, du står der i baren med forklæde på det hele. Ja, men det altså... Jeg arbejder jo ikke mere, det ved du godt, ikke? Jo, hvad mener du? Altså, jeg har jo ikke arbejdet her i flere år, Lurifax. Jeg bor jo i Australien. Der kunne du godt have naret mig. Ej, hold op med det der. Hvad mener du? Hold op. Jeg er kun lige på besøg, og så har jeg så lige valgt at lige at blive et par dage, og så spurgte Emil, om jeg lige kunne passe barn. Altså, jeg arbejder her jo ikke. Og nu var du på arbejde. Kan jeg så bede om en grøn sodavand? Er det for meget for langt? Ja, det er rigtigt. Du drikker det der stas der. Ja. Er der flere tilbage? Ja. Der plejer at blive købt ind til mig. Ja, jeg har min egen stuffe, der står Lurifax dernede i stedet. Ja, lige et øjeblik. Værsgo. Ja. Jeg vil sætte pris på, hvis du kunne komme her, når jeg ikke er her. Altså... Men nu er jeg her, så. Den er god. Den er stadig god. Men Nå, hvad så? Hvordan går det med dig? Bare for lige at holde samtalen kørende. Ja. Det går godt. Ja. Jeg bor jo stadig ude i den gode gamle hytte. Og er i gang med at lave lidt suppe. Men altså... Ja. Det er jo mere bare... Fordi det er sundt med suppe. Mhm. Jo, men det lyder sådan, at du har masser af ting at tage sig til. Der er godt med vitaminer i den her, jeg laver. Det må gå bedre. Jeg bruger dem selv ude i haven. Yes, altid også. Ja. Men altså, jeg har jo en årsag. Ja, det er noget... Jeg leder efter en bog. Nej, jeg ved ikke... En har bog? du måske set den? Det kommer an på, hvad det er for en bog. Er det Kraks blå bog? Er det den... Altså, hvad er det for noget for en bog, du leder efter? Du bliver nødt til at være lidt mere specifik, tror jeg. Det er sådan en bog. Der er sådan en fugl på forsiden, ved jeg. Men jeg tror, den hedder Svanemytebogen. Men Svanemytebogen? Ja, om en svane. Jo. Det er fordi, jeg bor oppe på loftet, Lurifax. Eller de her... overnatter lige deroppe et par dage. Og så var der en masse rod, og så samlede jeg noget, og jeg synes, jeg så et eller andet. Har du set den? Jamen, det er det, jeg prøver at sige, at der lå en bog deroppe. Kan du finde den til mig? Jeg prøver bare at sige, at der var en bog deroppe med en anden fugl på forsiden. Jeg ved ikke, hvad det var for noget. Ja, det lyder jo som Svanemytebogen. Det er jo den, jeg leder efter. Er det den der svanemyte der, som... Kan du komme med den? Hvad skal du? Jamen, altså, hvad skal du med den bog? Jamen, så må vi jo hellere lige snakke for 2 minutter for 4 øjne. Er du med, Emil? Ja, nu hører vi løbe så hurtigt. Ja. Kom bag det her træ. Ja, godt. Så må vi videre. Okay. Fanden er han på vej hen i det tempo? Han er på vej mod politistationen, tror jeg. Ja, hvad er rigtigt? Hvad skulle han dernede? Det er sgu løgn. Hvad fanden skal han ind på politistationen, Emil? Jamen, han skal vel snakke med Bastian, så. Tænker det ikke nok, Emil? Jeg sagde det sgu. Han er sgu ude på noget. Først live på
apoteket, og nu Bastian, han prøver at tage magten og få mig ud, Emil. Nej, det tror jeg sgu ikke. Hvad fanden skal han ellers på politistationen? Emil, du må gå ind og stoppe dem. Nej, jeg kan sgu ikke. Hvad skal jeg gøre? Ja, du må finde på noget, ikke? Gå ind og sige, at der har været et røveri på Knuppen, ikke? Og du gerne vil anmelde det, ikke? Nej, det har der da ikke været. Nej, det er bare noget, vi finder på, Emil, ikke? Nå. Du må gå ind og stoppe dem, Emil, ikke? Inden at Frans han får overtaget Bastian til at få mig ud, ikke? Ej, jeg kan ikke lyve for Bastian, det ved du, det kan jeg ikke. Emil, jeg kan ikke lyve. Emil, ved du hvad? Du skylder mig oven på den Bornholmer-tur der. Gå ind og find på noget, ikke? Du er jo skide god til det der improvisation, ikke? Og finde på noget, ikke? Kom så, Emil. Okay, så med dig. Så går jeg ind nu. Ja, og så laver Bo jo en fremragende præmiebøf op på bøfhuset, som du ved. Jeg glæder mig fandme til at smage den bøf der. Nu hvor du har talt så meget om den, Frans. Og udover det, så vil jeg også sige, at du er en fremragende ordstyr i menighedsrådet. Tak skal du have, Frans. Det betyder meget for mig, at du sådan roser mig. Jeg synes jo også, at du har vist dit værd som formand. Ja, det gør, hvad jeg kan for, at menighedsrådet skal gå den rigtige retning i hvert fald. Og jeg tænder lige for diktafonen en gang. Ja, du har også sådan en smart en, ja. Er det Smartmaster 45'eren? Ja, nej, det er det. Jeg har købt bil, men nu hvor jeg har dig, Bastian, jeg er lidt nysgerrig på, der er præsten. I kender jo hinanden ret godt, må man sige. Ja, vi går langt tilbage, altså mig og præsten, vi er jo gode gamle venner, det må man sige, men ja, så. Men det var også mere om du har været i præstegård nogensinde. Ja, der var jo den gang der, ja, der var noget engang, ja, hvor vi skulle mødes. Det var bare lige til en enkelt og en hurtig snak, men... Ja. Jeg mener også mere sådan, hans private lokaler i præstegården. Det er som om, han stuler noget for mig, præsten. Så har du været oppe i de lokaler der ovenpå? Ja, det ved jeg ikke, men jeg ved ikke lige, hvad du fisker efter. Ja, kom ind. Hej Bastian. Ja. Undskyld, jeg afbryder midt i gang med. Det er fordi, at der har simpelthen været, der har været røveri på Knuppen. Nå, hvad siger du, knægt? Har der været røveri på Knuppen? Nå, hvorfor fanden brugte du ikke bare overfaldsalarmen? Ja. Det er rigtigt, den har vi fået. Den, det hele det gik lidt hurtigt, så det nåede jeg ikke. Jeg nåede ikke lige at trykke på den. Jamen, du skal jo fandme huske at bruge alarmen. Det er jo det, der tilkalder mig jo med det samme jo. Nå, et signalement. På hvem? Ja, på overfaldsmanden. Nå, ja. Ja, det er et signalement. Ja, han var iklædt nu skal jeg lige tænke mig om, en læderjakke, og så havde han noget langt lyst hår, havde han. Og det er jeg sikker på, ja. Og så havde han vist nogle solbriller på, tror jeg. Ja, han havde solbriller på, ja. Nå ja, okay, solbriller siger du. Lad mig lige se en gang her nu. Okay, så der var kun én. Ja, en. Han havde kun en sportstaske rundt om skulderen, men ellers var han alene. Og hvor meget slap han afsted med? Han slap afsted med, nu skal jeg lige tænke mig om, 500, det er for lidt. Jeg tror, 1500, tror jeg, det blev til. 1500 kroner, det kan da ikke være rigtigt vatsnægt. Slap han ikke afsted med mere, hva'? Ja, det er klart. Så, når det er præsten, der bestyrer Knuppen og kirken, at begge ting selvfølgelig sejler, det er da klart. Ja, det er rigtig nok observeret, Frans. Nå, Snæt, hvad siger du mere, hva'? Hvad kan du ellers byde ind med? Jamen, det var vel det egentlig. Nå, Emil, du er her også. Ja, du har vel fortalt det, Emil. Ja, hej præst. Nå, jeg kan forstå, der har været røveri på Knuppen. Ja, fuldstændig. En 3-4 mand med maskinpistoler og knive, ikke? Altså, de stak af med, hvad var det, vi blev enige om, Emil? 10.000 i kontanter? Internationale bander, er jeg sikker på. Jeg var fornøjet. Ja, og de stjal sgu også mit guldur. Ja, og så Emils mobiltelefon.
Det stemmer jo ikke helt overens med det Emil han lige har fortalt, må man sige. Ja. Ja, jeg troede fandme, at den telefon var blevet stjålet, hva'? Nå, men det var fordi, det var firmatelefonen, der blev stjålet, så... Ja, der er et eller andet fuldstændig galt med den her historie. Jeg bliver nødt til lige at tage den. Det er Fesser. Hvad så, Fesser? Ja, det var dejligt, at du tog telefonen. Jeg håber fandme ikke, at jeg afbryder i noget vigtigt. Nej, altså det er ikke det bedste tidspunkt lige nu, men... Nej, jeg ville jo også bare aftale, hvornår vi skulle ud og shirte igen. Det var jo så hyggeligt sidste gang. Altså, sidste gang på... Ja, måske vi kunne tage en lille tur til Bornholm. Jeg skulle forresten hilse fra min morbror. Han inviterer dig hjem til jul, hvis du har lyst. Det ved jeg sgu. Det må vi fandme lige se på, Fesser. Altså, jeg vil fandme gerne have det kørekort der, men jeg ved sgu ikke lige, behøver vi virkelig... er det virkelig nødvendigt at tage tilbage til Bornholm? Nej, men altså, du gør jo også store fremskridt, må jeg sige. Så jeg vil jo gerne lige holde hånd i hanke med, at du ikke falder fra hinanden, ikke? Fordi køreprøven, den nærmer sig. Ja, tak skal du have, Fesser. Ja, det er jeg glad for. Jeg kan i morgen, hvis det passer. Ja, men måske vi bare skulle tales ved senere. Ja, jeg ringer til dig, Fesser. Ja, det er godt, du. Farvel. Ja, vi ses. Nå, men det lyder jo alt sammen rigtig pusseløjerligt, men altså, jeg skal nok få kigget på det røveri der en anden dag, du. Jeg husker det. Det skal jeg nok huske. I to. Sippersharp. Jeg synes du ikke lade være med at le over den historie. Nå, I sidder rigtig nok og hygger jer. Hva? Ja, vi har lige noget, vi skal have drøftet. Lukker du døren bag dig, præst, når du går ud? Værsgo. Der var den. Ja, kæft, den er tung, den kasse. Det er også utroligt så meget gammel møg, de har det her sted her. Det er helt vildt. Altså, du skulle prøve at se det der loftrum der. Det var helt vildt. Det har taget mig en hel dag at få det i orden. Altså, Kan jeg få en grøn sodavand mere? igen? Det er kun den 4. Ja. Plejer at drikke 6. Det er altså ikke godt for dig, mand, det sodavand, vil jeg sige. Du skulle prøve at drikke noget andet. Det er det, der virker. Nå, lad mig nu lige se en gang. Værsgo. Det var så vigtigt med den kasse. Ja. Der var den. Svanemytebogen. Ja, der er godt nok et par sider, der er revet ud. Det må vi jo leve med. Interessant. Meget interessant. Hvad er det? Hvad er det med den bog? Hvad er det, der er interessant? Kan du holde på en hemmelighed? Ja. Det er om præsten.